Ja, goddag og velkommen her til Ren Kage-Kage-sang. Ren Kage-Kage-sang. Vores første kagemand herinde. Vores første kagemand herinde, det er kagemanden Pulla, der kommer her. Ja. Kagemand Pulla. Jeg er meget kagemand. Okay, fortæl lidt om dig selv, Pulla. Kagemand. Jamen, jeg består sådan set af mel. Og så er jeg meget charmerende lyserøde knapper. Nej, jamen det lyder godt. Ja. Vores anden gæst herinde, som kan Der er også nødder i mig. Nej, jeg kan ikke tåle nødder. Okay, kan jeg. Nå, vores anden kagemand her i aften, det er Fie. Mere end tak. Fortæl lidt om dig selv. Det går helt i kage. Jeg er helt i kage. Det kan jeg slet ikke klare. Det er lige til skraldespand. Ej, gud. Ej, det skal så en god kage. Nej, vi er det med på video. Ej, Lappe. Verden finder genialt. Kage er usundt. Skal du have kage? Så er der kage. Er der nogen, der har noget toiletpapir eller sådan noget til at deroppe med? Kagerulle. Skal du på toilettet? Kagerulle. Nu er der en kagehoved, der bliver fornærmet. Hvad? Ja, du er jo ikke kage. Okay, ja, men du er wienerbrød. Vores tredje wannabe kage, som i Det er virkeligheden er wienerbrød, wienerbrød, hedder Pigge og kommer her. Du er en te-birkesbasse noget. Te-birkesbasse Pigge. Kom herind. Det lyder ulækkert. Fortæl lidt om dig selv, te-birkesbasse. Jeg består af creme, og jeg er en spandauer. Nå. Nej, du er sgu ikke. Jo, jeg er sgu. Nej, du er sgu ikke. Ja, okay. Charmerende. Te-birkes. Jeg er en spandauer. Basse spandauer Pigge. Okay, nu skal I dyste i konkurrencen at spille kage. Okay. Så I skal simpelthen spille kage. Spil kage. Hvem kan bundsnit have glas først? Nej. Nej. Okay, I spiller kage. Ikke mig. Jeg har ikke tænkt mig at blive bagt igen. Jeg genopfrisker lige reglerne for dem, der ikke kan dem. Han bærer på mig. Ja. På mig. Vi bærer på ham. Eller Ja. noget. Jeg lægger studievært. Han er rigtig, rigtig hot. Ej, nu spilder jeg. Så vil lave det. Jeg ved det ikke. Nå. Reglerne, det er simpelthen, at man skal tage sin kagefinger. Er der nogen, der dem, der ikke har en kagefinger, rækker hånden op. Har I to ikke nogen kagefinger? Jo, jeg har en kagefinger, men hun har ikke en kagefinger. Jeg har en kagefinger. Du er et wienerbrød for helvede, du er ikke en kage. Derfor kan jeg godt have en kagefinger. Du er ikke en kage. En spandauer har også en kage. Du er ikke en kage. Spandauer Du også en er kage. diskvalificeret, fordi du Ja, bare du er ikke en kage. bryder ind og Ja. Okay, du er ikke diskvalificeret alligevel. Jeg er en donut. Det ligner du også. Okay. Ej, det var ondt. Nej. Du er en Nej, lille det gør vaffel. det ikke. Du er en lille smølfevaffel. Det er det, man kan få Ej. med sådan nogle vafler med sådan noget lyserødt glasur noget på. Det er en smølfevaffel. Den var meget oplagt, den der med. Så og jeg er lige beskeder, Fie. Er det fra Daniel? Jeg ved det. Jeg ved ikke, hvad det skal se. Ja, og nu er den eneste kloge kage her i studiet overtager sig lige. Nej, jeg er studievært, jeg er studievært. Og Så Carsten, hvad kagen laver er du? diskvalificeret, eller ikke kagen, Ja, wannabe resten, det kagen bare er lort. diskvalificeret. Kagen er tilbage. Du Slap af. overtager posten som Nej, det må du som gerne, førende. men jeg er ikke diskvalificeret. Nej, Jeg det- vinder det her. Ja, okay. Vi skal simpelthen spille Okay. kage her. Og hvad går kage Og det ud går ud på, at man tager sin kagefinger. Og så tager man den der og så tager man så den der kagefinger. Nemlig. Og så skal Det- den proppes helt op i næsen. Så skal den simpelthen spise som mig. Kom væk. Den kagefinger, der bliver spist først, vinder. Du skal fandme ikke æde min. Det var min. Ja, Jamen, han kunne ikke lide så nej. Du er wienerbrød. Ja, jeg kan ikke lide wienerbrød. Det Det var er, forkert. hvem er fedtfattig kage? Mig? Jeg er ikke fedtfattig. Du er ikke diskvalificeret, men du er heller ikke fedtfattig. Jeg har vundet i panden.
Ja. Okay, du har vundet. Ja. Hun har ikke vundet, du er en fucking vinerbasse til. Nej, Jeg gider ikke være med på programmet. Nej, det gør jeg heller ikke. Hej. Okay, vi ses i næste uge med 3 nye kager. Eller genbagte kager. Så ses i næste uge.